Vi har valgt 3 teenager fra 8. klasse, som går igennem puberteten lige nu. Vi starter med Kenneth. Kenneth er 14 år og går gennem sin pubertet lige nu. Så selvfølgelig får han også bumser. Mange folk tror, at fastfood og andre højt fedtindholdende retter er den eneste grund til bumser. Men det er det ikke. Den egentlige grund er, at når du får en hårsæk, kommer der død hud og blokerer hårsækken for en slags olie, som kaldes sebum på engelsk. Kort sagt sender immunforsvar blod til hårsækken, og senere hen kommer hvide blodlegemer, som renser hårsækken, og det danner så det hvide stads fra bumsen. Mere fakta. Grunden til, at du får flere bumser igennem puberteten, er den stigende del af testosteronet, som forårsager mere sebum i huden. Det her er Dan. Dan er 14 år og går igennem sin pubertet lige nu. Dan er begyndt at få kønsbehåring, skæg og hår på armen. Nogle bliver glade, andre bliver ked af det. Uanset om man er glad eller trist, kan ingen drenge slippe udenom det. Det mest normale sted at få hår er omkring navnet, ansigtet, armhulerne, armen og benet. Skægget begynder som et dun, men bliver efterhånden til et rigtigt skæg. Det er meget individuelt, hvor meget hår drenge får. Men hvis du ser på din far eller andre med din familie, kan du få et hint til at se, hvordan du ender. Sidst i puberteten er der mange drenge, der taber hårdt ved tændingerne. En krop, som nærmest forandrer sig fra dag til dag. Brysterne vokser, man får menstruation, og humøret svinger. Puberteten kan virke voldsom, og din egen krop kan virke fremmed. Men i virkeligheden er du kun i færd med at blive endnu mere dig. Hos pigerne starter puberteten for det meste i 11-16 års alderen. Hos nogle piger starter den lidt tidligere, hos andre lidt senere. Og dette er ikke unormalt.